vil i den her video vise, hvordan man tilføjer leads til Deal Journey. Deal Journey er delt op i leadsfase, i kundefase eller organisationsfase, afhængig af om man har solgt til et lead gennem levetiden. Så først og fremmest så vil du have en masse data liggende som leads, og så kan du arbejde med dem derfra. For at tilføje et lead til Deal Journey, så trykker du på Add Lead, Add Manually, og så herfra kan vi tilføje alle de detaljer, vi har brug for på lead-niveauet. Vi har typisk et kontaktpersonens navn, det kan være Hans, det kan være, han hedder Hans Jensen, og han har en mailadresse, der hedder hans.dk. Og telefonnummer, nu er det selvfølgelig bare data, der er for sjov. Her kan vi så vælge, hvor dataen er kommet fra. Nu er jeg i gang med at indtaste data ind manuelt, men der kunne være mange andre muligheder for, hvordan lead data er kommet ind. Det kunne være gennem API, det kunne være fra en webform, det kunne være en mail, man har modtaget. Det kunne være importeret fra en CSV-fil og en masse andre ting. Men nu er jeg i gang med at indtaste manuelt. Og her er der selvfølgelig adresse, by og land. Vi kan tilføje og så videre, så videre. Har man allerede et organisationsnavn på Hans, så kan vi tilføje det her. Det vil sige, at jeg kommer fra Hans APS, og der er et organisationsnummer på 9 tal, altså det vi også i Danmark kalder et CVR-nummer. Og der er en masse andre ting, vi kan tilføje, som vi nu har brug for. Kommer han fra konsultationsbranchen, så kan vi tilføje det i hjemmeside, antal ansatte osv. osv. Jeg vil nøjes med at indtaste lidt vilkårligt her, i og med det selvfølgelig bare er for sjov data. Her kan jeg så tilføje, hvem der skal eje leadet. Det kan jo sagtens være, at det er mig, der indtaster, men det er en anden, der skal bearbejde leadet senere hen. Men for nu sætter jeg mig selv på som ansvarlig. Her vælger jeg så, hvornår jeg vil følge op på leadet igen, hvis jeg ikke har fået fat i leadet, for eksempel nu her. Det kan også være, at jeg siger, at det skal være i dag, jeg skal følge op på leadet. Og jeg kan tilføje nogle noter her til leadet. Varmt lead har besøgt web mere end 3 gange, for eksempel. Og hernede kan jeg så have en masse felter, jeg selv har tilføjet, altså custom felter eller brugerbestemte felter. Trykker jeg her, så får jeg oprettet leadet. Og i baggrunden vil leadet så blive opdateret på min leadliste, og jeg kan arbejde videre med leadet derfra.